jeg kunne så også gerne komme til Danmark, så bliver jeg interesseret i en kontaktbøger. Og tænker, hvor gør det her for noget? Og det er jo igen med afblad, indtager, og jeg skal komme efter dig. Jeg fik også sådan en kontaktbøger. Jeg havde også sige, at jeg var sådan en rigtig nød, så jeg havde kontaktbøger. I fleste. Og så min mor, hun fandt nogle af de gamle folk til mig. Og så tænkte jeg, at tage med til stand-up. Det er sgu højt. Jeg siger, mor, jeg er blevet taget af kommunen. Men er det faktisk på højt nogen af dem? Okay, jeg tager nu med. Okay. Og jeg løber, det er det rigtigt. Det er det den første, du skal derfor. Kære Rets mor, Ret har igen med problemer. Han er kastet med borer, stole og skylder. Du ved, snakke med ham og kræve det. Så er min mor så der. Salam alaikum, Nils. Og jeg har tæsket ham med sko og bælte. Det er det sindssygt. Det fortsætter, mine damer og herrer. Det er igen Niels, der står det her. Niels er superbror nu. Han står det her. Kære Rets mor. Rets dukker op for sin undervisning. Og han kan ret svært ved at overholde vores tidspunkter. Og lyd på, så er der måske det her. Salam alaikum, Niels. Ret kommer til araberkiden. Han skrev det her. Han er ligesom VSB. Han er ikke til at stole på. Han kommer op til siden. Jeg vil gerne slippe af med ham. Jeg har lært at leve med ham. Og så er den her. Den er meget interessant. Igen, det er Niels. Niels er på det tidspunkt blevet i familiemødlen. Han skulle være, kære Rets mor, Ret driller de andre elever i klassen, men han er rigtig svært ved at tage imod kritik selv. Du ved, snakker jeg mere omkring det. Og løb for at sætte morskøret her. Salam alaikum, Niels! Du skal slappe af og klappe gedder. Jeg har sagt til Ret, han skal ikke kaste med sten, når han selv bor i et asylcenter.